Jeg er så træt lige nu. Kender I det, når man sådan kun har fået sådan 4 timer i nat? Jeg har det lidt som om lige nu, at jeg har lyst til at lukke alting ned, slukke lyset. Ah, jeg filmer en anden dag lige meget. Men det er altid så snart, jeg gør sådan noget, at så kommer jeg ikke tilbage til det igen, og så får jeg det ikke filmet. Og lige pludselig, så har folk ikke hørt fra mig i 3 måneders tid. Goddag, folkens. Jeg hedder Jens. Det ved I godt. Subscribe til min YouTube-kanal. Åh, det er lang tid siden, jeg har snakket foran et kamera. Ærligt talt, kan jeg overhovedet huske med at tænde kameraet? Så mange af jer mennesker ved godt, at jeg startede den her YouTube-kanal tilbage i 2012. Men hvad nogle af jer måske ikke ved, er, at jeg faktisk startede på YouTube helt tilbage i 2007. Fordi at inden jeg selv satte mig foran kameraet og forhåbentlig huskede at tænde det, så startede jeg faktisk med at lave små stop-motion-videoer med Lego. Til dem af jer, der ikke ved, hvad stop-motion er, det er stort set, når du har en ting, så flytter du en lille smule, tager et billede af den, flytter en lille smule mere, tager billedet af den og flytter en lille smule mere, tager billedet af den og sådan bliver ved. Så når du afspiller alle billederne hurtigt efter hinanden, så ligner det, at tingen er i bevægelse. Derfor kaldet stop motion. Motion er også betyder bevægelse. Engelsk team, værsgo. Hvorfor holder jeg overhovedet den her mikrofon? Altså snart jeg klipper den på, så bliver lyden dårligere, så vidt jeg ved. Altså, kan I høre mig nu? Nu holder jeg den. Er der ikke noget, jeg kan klippe den fast på eller sådan noget? Jeg fandt et Duel Masters kort fra min barndom, fordi at jeg var alt for hipster til at samle på Pokémon kort. Men jeg tænkte, det kunne være lidt sjovt at vise nogle af mine Lego videoer, som jeg lavede, før jeg gik alt for godt i gang med den her kanal. Mange af videoerne er med engelsk tale, fordi at det var det, jeg lavede dengang, men jeg har lagt danske undertekster på, sådan så at alle kan forstå, hvad karaktererne siger. Vi skal alle sammen føle os inkluderet, så vi alle er glad. Den første video, vi skal se, er The Painter, maleren. Det her er den Lego-video, som der ligner allermest en kortfilm, fordi det er faktisk, hvad det er. Jeg havde året forinden i 2011 kommet i finalen til et filmfestival med min kortfilm Pudler, som var en kortfilm, hvor jeg spillede, jeg tror, 9 karakterer selv, masse greenscreen, jeg var 17 år gammel. Det kan være, jeg laver en video med det på et eller andet tidspunkt. Og så tænkte jeg så året efter, at jeg vil prøve lykken igen med en Lego-video. Jeg brugte en masse tid på Lego-sættene. Jeg fik en af mine venner til at indspille musikken, som jeg også instruerede. Jeg fik fri fra skole, så jeg kunne gøre den her kortfilm færdig. Men den kom ikke videre. Og jeg hader, at jeg aldrig fandt ud af, hvorfor. Ikke som sådan, at om det var et mesterværk eller noget, men vi var alle unge knægte, der havde sendt vores kortfilm ind. I forhold til de andre, var det da ikke det værste. Jeg kan godt lide at sidde her random omkring det sådan 10 år senere. Sådan, hvorfor min Lego-video kom ikke med i filmfestivalet. Anyway, nok snak. Det her, det er The Painter. Thank you.
Den næste Lego-video, vi skal se, er en video, der hedder The Force Old With Age. Jeg var begyndt at eksperimentere lidt med ideen om at lave parodier af store film, som jeg var fan af. Jeg havde længe gået og tænkt på det mellemrum, der var imellem episode 3 og så episode 4, hvor at Obi-Wan han bare har hængt ud i ørken i 30 års tid. Så der fik jeg ideen, jamen, vil hans Jedi-kræfter ikke være sådan lidt rusten efter al den tid? Når han pludselig kommer tilbage igen i episode 4 og skal lave en masse ting med lysvær og så videre, sådan, jamen, han har ikke lavet det her i 30 år. Vil han ikke have problemer med sådan, at det her ikke de robotter, I leder efter? Nu har Disney så selvfølgelig lavet en serie omkring den selv samme periode, men hey Disney, jeg kom først. I den her video gik jeg også rigtig meget op i selve sættet, altså i baggrunden. Jeg har altid godt kunne lide, at det at bygge et Lego-sæt, altså en rigtig fed baggrund, og så derefter animere et eller andet foran det, så den bringer noget til livs i den her verden, man bogstaveligt talt lige har bygget. Så jeg gik meget op i sådan at fange sådan looket af scenen, som den så ud i filmen. At få det til at ligne i filmen, I ved. Jeg anede slet ikke, jeg vil have så meget at sige til de her videoer her, men i hvert fald det her, det er Old With Age. Good day, sirs. How are you doing today? Fine. Great. Say, how long have you had these droids? About 3 or 4 seasons. They're up for sale if you want them. They kinda looks like the droids we're looking for. These aren't the droids you're looking for. Yeah, I think they are. No, they are not. Sir, I am pretty sure these are the droids we're looking for. No, these droids are not the droids you're looking for. But they look just like them. Hey, isn't that the droids we're looking for? No, these are not the droids you're looking for. I don't think those are the droids we're looking for. I think you're right. Sorry for wasting your time. He can go about his business. Whose business? No. Look, sir, we're kinda in a hurry. Right then, move along. What the hell was that about? Sorry. It's been a while. Den næste video er Martin the Superhero. Nok en af mine korteste Lego-videoer, jeg har lavet, men det er også fordi, at det var meningen, det skulle være en længere serie med en masse små videoer, som der handlede om den her normale gut, som troede, han havde superkræfter, men alligevel kom slemt til skade hele tiden. Hver video skulle simpelthen tage et typisk scenarie med, at hjælp, der er en eller anden, der har stjålet min taske eller et eller andet, og så kommer han så til undsætning, og med det samme bliver kørt over en bus eller et eller andet. Jeg synes selv, det er en sjov idé, men jeg nåede ikke så langt med det. Anyway, det her det er Martin the Superhero. Martin the Superhero. A woman in need of help. Don't you worry, little lady. For I, Martin the Superhero, is on the case. I'm okay. Den næste video hedder An Unfair Journey, et unfair eventyr. Det her er igen en af mine forsøg på at lave en parodi af en større et eller andet. Så snart at Ringenes Herre Lego udkom, så vidste jeg, at for det første jeg skulle have det, fordi det så rigtig fedt ud, men også at jeg skulle lave en Lego-video med Ringenes Herre. Så jeg skulle lave et eller andet omkring det. Og en af de idéer, som jeg længe havde gået og tænkt på, var at i alle tre film, der blandt andet så følger vi Frodo og Sam, at de skal transportere ringen til Mordor og destruere den og således. Men hvordan er jeg synes, at det var fucking unfair, at Sam skulle bære alt grad, potter og panner, potatoes, det der Lambas bread, imens at Frodo bare sådan går med sådan, jamen han har det her stykke smykke, som der selvfølgelig også er, altså kan destruere hele verden, men tag der for helvede lige en af soveposerne, eller det ved ikke, nogen af vores potatoes, eller ja, det er et eller andet, altså. Jeg synes bare, det var unfair for Sam, at han skulle, det skulle gå over hans ryg, simpelthen. Man kan bogstaveligt talt godt sige, at Sam han carried alle tre film, fordi den joke, den giver ikke mening. Anyway, det her, det er An Unfair Journey. Ha! On to Mordor to finish this quest and fulfill our destiny. Ha! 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 Nya!
Yes? Can we take a break? I'm exhausted. Again? But Sam, my friend, we have no time for rest, for we are in great hurry to get to Mordor. Yes, I know, but keep in mind that I'm the one carrying our pots and pans, and all of our food, conies, and lamba's breath. Why can't you carry something? Oh, I am sorry, my dear Sam, but I have a greater, darker power that I'm carrying. Yes, the ring, I know. Yes, the One Ring. Right. So you see, Samwise, my friend, we are constantly being chased by guards, orcs, and trolls, so we are in great hurry. That's another thing. Why are we traveling alone on this dangerous journey? I mean, two hobbits against an army of orcs. Because, Sam, as hobbits, we are able to sneak past guards, orcs, and trolls. Well, those rangers from the north could at least join us in this ridiculous quest. You know, you're not being very adventurous right now. I wasn't planning on all of this. I am your gardener, Frodo. Not your personal guard-slash-cook-slash-lambaspread carrier. Of course you're not, Sam. You are my closest friend. Well, right now it sucks to be your friend. But Sam, we are almost at Mordor. Our journey has to go on. Whatever. I'm going home before your garden gets invaded by crops and whatnot. Den næste video er The Oven Tragedy, ovntragedien. Vi begynder at komme lidt ind på nogle af de mere mærkelige idéer, jeg kom på at lave sketches omkring. Jeg begyndte så småt at arbejde lidt på dialoger og karakterer, der snakkede frem og tilbage, og af en eller anden grund så fandt jeg sådan random humor virkelig sjovt. Så jeg tænkte på, hvorfor ikke lave en dramatisk scene imellem en mand og en ovn, og de har en eller anden dyster fortid, som ovnen prøver at få ham til at sådan indse, eller hvad fanden ved jeg. Jeg tror faktisk, ideen kom fra, at jeg lige havde lært, hvordan man byggede en ovn i Lego, og jeg må vel have været så stolt af mit resultat, at jeg tænkte, den skal med i en video. Jeg ved ikke hvordan, men jeg skal lave en video omkring den her ovn. Så det her, det er The Oven Tragedy. So, you found me. You know, it takes a lot of guts to show your face around here. Don't give me that crap! We both know that helicopter crash was your idea! Ever since your brother died, your mind has been torn to evil and madness. Oh, so this is my fault! There is nothing you can do that'll undo the death of the Russian Prime Minister. You're right. You're absolutely right. It's my fault. And there's only one thing I can do that'll get me out of this mess. Yo, dude! Are you home? I thought maybe we could go see a ball game or something. Oh my god! Oven! What have you done? Your mind has been torn to evil and madness. Madness. This is Breakdown! I'm Batman. Den sidste video, vi skal tage og kigge på, er When Mike Met Death, da Mike mødte døden. Jeg har længe haft ideen, at jeg godt gad at prøve at genlave en af mine tidligere Lego-videoer, og der er den her video altid kommet frem som en idé. Præmisset er meget simpelt. En mand, han er død, uden at han ved det, og så kommer døden og skal prøve at overbevise ham om, at han er død, og har besvær med det. Manden tager det ikke seriøst, og han misforstår alting, og døden bliver irriteret. Jeg gad godt tage den idé op igen, sådan nu her mange år senere, hvor at jeg selv synes, jeg er blevet bedre til dialoger og manuskriptskrivning. Det ved jeg ikke. Hvad siger I? Skriv en kommentar. Like, hvis du synes, at du lige har liket den her video. En fun fact omkring den her video er, at døden faktisk er voice-acted af en dengang meget stor Lego-animatør. Han havde en kanal, der hed The Four Monkeys. Jeg ved ikke, om han stadig laver video i dag, men det var en stor deal for mig, at han var med i min video. Så det her, det er When Mike Met Death. Mike Harrison.
Yes? I have come to take you with me. With you where? To Limbo. I'm kind of like eating right now. Mike, the cook that made you that fish accidentally poisoned it. Fish? You are dead. Okay. Well, can I at least finish my fish before I go? I guess. Now, what were you saying? You're dead, and I have come here to take you to Limbo. You're taking me to play Limbo? No, I'm taking you to Limbo. Okay, then. Let me just pack my stuff before... You won't need any stuff in Limbo. But I gotta at least bring an extra pair of underwear. Look, I am a very busy man, and I don't have time for this. Mike, I'm here to take you to... Dear Mr. Death, while packing, I got a phone call from my good friend Lloyd. He took me to the movies, so I'll be back in a few hours. Mike. I hate my job. Men det var en lille håndfuld af nogle af mine gamle Lego-videoer, jeg lavede før jeg gik i gang med den her kanal. Jeg har stadig alt mit Lego fra den gang, alt det samme udstyr, så det kan godt være, at jeg måske meget snart laver en Lego-sketch til den her kanal. Der er ikke rigtig så mange andre danske YouTubere, der laver det. Så det ved jeg ikke. Like videoen eller efterlad en kommentar, hvis det er noget, jeg skal sætte mig ned og bruge energi på. Eller hvad synes du selv, Jens? Vil du ikke bare gøre, som du synes? Ja, det kan måske, det er måske et godt argument lige der. Så håber jeg i hvert fald, at I kunne lide den her video. Tusind tak, fordi I så med, og så ses vi alle sammen igen i en anden på næste. Vi ses. Minus. Farvel. Ud af mit hus. Ovntragedien. Det var et hik.